Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sådan en random color challenge, som den hedder. Og hvis vi oversætter den til dansk, en tilfældig farve challenge eller udfordring. Og det gør så med på, at vi har et skin i hver farve, valgt som favorit. Et i legendary, et i epic, et i rare og et i uncommon. Og så den man så får, det er så kun den farve våben man må bruge i det game. Og så har vi så også gjort det samme med pickaxes, eller hvor vi har taget default pickaxe, og så tre andre tilfældige pickaxes. Så hvis man får default pickaxen, så skal man så bruge grå, fordi der er ikke grå skins ud over default, men den kan man ikke sætte som favorit. Det giver mening. Så vi er nødt til at skulle finde en anden måde på, at man kunne få grå våben. Så det er på sådan. Ish. Videoen den kommer til at foregå sammen med Bimse, Billy og Grønhøj. Og Grønhøj han er en af Bimses venner fra den der e-sports organisation, der hedder Hydras, som han er med i. Og så skal jeg også lige sige, at Billy hun uploadede sin første video her for ikke så mange dage siden. Hun lige startet, hun sagde, at hvis hun fik 100 subscribers, så ville hun lave en video. Og det har hun gjort. Hun har faktisk fået mange subscribers lige pludselig. Så jeg synes, at jeg skal begynde at tjekke hendes video ud. Men det har omhandlet sådan starten af season 8. Hvis det er interesse, så er der et link til hende nede i beskrivelsen. Så kan I gå ind og se den. Så skal jeg selvfølgelig også lige nævne, som altid, at I kan bruge min kode herinde i shop. Og det gør I bare ved at trykke support a creator, og så går I kønne og trykker accept. Og så støtter I mig. I skal være opmærksom på, at hver 14. dag, da jeg resetter den her. Min den resatte i går. Så jeg var lige ved at købe noget faktisk, uden at have den til, og det ville jo være dumt. Så hvis I ikke, ja, lige tjek, om der står noget. Uanset om det er mig eller andre, det jeg synes det er vigtigt, at der står et navn i det mindste. Men ja, nu er videoen. Det er grønne våben. Åh, lilla. Jeg er legendary! Nej! Åh, jeg er legendary! Og man må ikke samle noget af noget, vel? Man må ikke samle noget af. Hvad med healing? Du er grå, grønne. Nej, jeg har pickaxe! Hvad med healing? Healing må du alt. Og traps og sådan noget også. Heal og traps og sådan noget, det må du alt. Men det er kun skydevåben. Og fuck af for mig, jeg fik set. En mand, det kønne dør. Jeg løber over med. Jeg er ikke mand, det er det. Og han er guldpump eller sådan noget, ham der. Kønne dør også, det er man. Ja. Grøn igen. Jeg er grøn. Jeg er igen. Jeg er blå. Sådan der. Jeg blev grå. Ja. Åh, der skal altid være en, der blev grå. Jeg holder ikke. Åh, en grøn vending. Åh, hvorfor den ikke grå? Nu når jeg egentlig brug for en grå vending. En hunting og en pump kan man få ind. Og hvad kan man få? Ej. Jeg kan få en pump. Okay, jeg skal i hvert fald bruge den der pump. Der går jeg der. Jeg koster funding, det er brick. Det prøver jeg godt med. Infinity rifle. Kan du ikke kaste den? Hedder det bare Infinity? Den hedder Infinity. Infantry. Infantry, okay. Jeg kan ikke sige det. Jeg synes bare, jeg skal kalde den Infinity rifle. Ja. Infinity dab. Fordi den har uendelig skud. Infantry rifle. Why are you running? Why are you running? Jeg kunne måske tage op i hovedet på dem her med en grå tag, det er lidt dumt. Det bliver helt rigtig dumt. Prøv at huske, at jeg skal løbe. Jeg healer lige. Jeg har godt mærket lige at komme hjem, og jeg ikke møde at spille. Han burde jeg over der. Han er ikke med at shield ham der. Han er nok. Nice. Det ved ikke, hvor der er nu. Hvor der er over mig. Kom her. Vent, han er oppe ned i hovedet på mig, ham der. Ej, og jeg fandt hele vejen ned. Fløj langt ned. Det er nogle rotter, det. Men jeg... Der er masser af blå våben. Åh, jeg kan tage det der. Der er masser af blå våben. Jeg er bange. Jeg rammer ikke, jeg tror bare, det er en kanon. Hvad nu, Bimsy? Vi får bare ingen til at øve. Jeg har ikke set nogen, der bliver nok endnu. Bips! Det er min! Jeg fik ikke hende! Fuck! Han er virkelig lån der. Jeg fik ikke hende! Yay! Jeg kan ikke komme. Ja, det var sådan. Ja, nu er det op. Åh, nej. Hvad med at læse så meget? Det kunne jeg lægge. Åh, traps må jeg ikke bruge det altså ikke. Jo, traps må du godt. Jeg kan komme ned herfra. Nej, men traps er færdig. Jeg har lige to traps. Jeg kommer. Vi er coming with all the assistance. Jeg er nødt til at chokke ham. Vil du have en chok, Fjørne? Jo. Hvad? Jeg vil have en chok. Nej, du må ikke få en chok.
Jeg vil have en chok. Var der flere her? Jeg kan have en chok. Ja, ja. Der kommer, der er tre her, tror jeg. Pickaxe, pickaxe op. Pickaxe, hvor er det default? Ja, han er ved mig. Død. Nice. Det var den bedste launchpad, okay? Ja. Jeg tror, jeg trappede ham. Jeg har ikke choppet. Boom! Kaboom! Så er det min kill. Boom! Jeg tager lige det killet der til sidst der, det er sgu det. Det er jo heldigt. Og det var meget nemt. Black Knight. Nå, mit spil crashed. lige meget. Super! Jeg kommer ikke ind med Black Knight. Nej, lad os bare skrive den, og så lige så. Yes. Hvis jeg så forlænger, når jeg kommer ind nu, så smed jeg altså. Jeg fik blå. Nej, jeg fik det samme. Nej, jeg fik grå. Det er jo heldigt, det var heldigt, at vi startede. Perfekt restart. Jeg er grøn igen, det er jo fint. Ja, jeg må sige samme skin. Er det? Nej, jeg blev grå igen! Hey. Det var det samme som før, da vi spillede. Det blev mildt for os, samme som før. Jeg har haft det her outfit tre gange. Det var tre gange. Snyder han? Nej! Han snyder du? Nej! Er det kæmpe kick allerede? Det er kæmpe kick. Jeg lever. Nej. Der er en blå pump her. Jeg snyder ikke. Det er en video af kun den der koralflighter-sound. Jeg ved det ikke. Seriøst? Hvorfor har han så meget skjold? Jeg har tre skud tilbage. Hvorfor? Nå, så må det vel være pickaxe. Ej, hvor jeg hygger mig her. Ja, men der kommer en pickaxe. Og den er farlig. Assistance! Kommer! Pickaxe! Jeg kan med at blokke ham. Sådan der. Ja, ja. Du har ham! Han har ham igen! Han skal ramme to gange mere, tror jeg. Han stikker af! Du har ham! Nej! Ej, så snyder han. Ja, hey. Så tag ham der! Jeg havde et skud tilbage, ja. Kæmpe nice. Skud en drøm. Eat. Ah, okay. Det var suicide. Jeg er på vej! Nej, det var jeg bare. Wow! Nej! Nej! Wow! Og så dør han i 10 sekunder. Han er 20 op. Jeg kan få mig dobbelt til dem. Fuck! Åh, jeg er blå legendary! Hvorfor har du det der skin? Og jeg er blå. Ja, det er det, den fucking grimme skin. Så er der legendary! Så! To legendary! Pickaxe! Hvorfor har du det der skin? Jamen det er fucking grimt! Det er virkelig grimt. Det var da galt med ham. Prøv at tænke, at jeg vækste rebikes. Og legendary. Ah, du er grå. Jeg er grå. Yes. James her. Nej. James, kom ind. Han har 40 HP her med mig. Nej, der er en på mig! Assistance! Ja, hvorhenne? Lige her. Han er en ren bot. Jeg overvejede pick, ikke som. Ja, jeg skal nok tank. Okay. Oh, han er lige her. Hvorhenne? Fuck. Lige under mig her. Men er der en kill? Oh, get baited. Men der kommer en midt op. Inter, ja. Fik os op, den gud. Finish dem. Er nogen af jer blå? Jeg er blå for ham. Ja, jeg er blå. Hvordan er jeg ikke? Men hvor mange har du nået, Mims? Nå, selv om du kan finde et eller andet legendary. Jeg vil bare have en AR eller andet. Jeg har fundet et legendary våben. Oh my god, oh my. Men det er en thermal, så... Jeg skulle lige så sige, er det en thermal? Det er sgu en thermal. Det bliver en engelsing. Det er godt våben, okay? Ja, mangler du af jeg skulle nu, eller hvad? Nej, ja. Okay. Der er en guldvending her ved mig. Kom. Der er pump og P90 og skar. Ja, farm noget. Okay, hvad skal jeg farm? Sten. Skar, det er med 3 fra. Nå, det er jo nemt for jer, kan man sige så. Nemt? Ja. Hvad har du? Jeg har det dårligt. Jeg har to grå AR og en SMG. Wow. Ja. Lækkerne. Men jeg føler mig som dagens held, fordi jeg fandt en udvendig. Men er der nogen, der gør det minis? Ja. Hvad? Hvad nu? Hvad? Hvad lækker? Det ligger en lodspil ind til dig. Jeg døde ikke af den. Hvad? Det virker ikke. Hvorfor skulle du blokke mig? Det er sjovt. Jeg skal se, det virkede. Jeg døde ikke at stå der indtil deres tid. Skal du have noget i? Nej, jeg gider ikke. Hvem sandt dør det med? Han er egentlig... Det er fake default lige meget. Det var ikke noget. Jeg ligger lidt sådan, når vi digger, og lidt sådan, når vi sniper her. Mennesker, det er tryhards! Jeg har brug for at sige tak til dig! Jeg synes, du har ret tæt efterhånden.
Ja! Nej, men de våben. Han er en, der lever ham der. Jeg sad og trollede ham, og så var han tryt. Op på bakken, lige lunds op, han er en, der lever. Ej, så er du blokeret. Jeg fik ham op på bakken. Nice. Her. Ham der er ikke med. Han er skyld. Han er en, der lever ham. Han er 50 hvid. Okay. Han er rusted. Nå, men det er ikke den samme, vi sidder. Der er en overskyld øst. Han er ham sydøst, hvis jeg kan. Ja, jeg kan ikke se, at han sidder ved en busk, så det er sådan noget. Han er her henne. Jeg tror lige et fall damage. Ush. Dibs, bims. Ah. Fuck boom. Dig, man. Wow. Det er sgu voldsomt, det der. Ja, det synes jeg. Men jeg har kun to kids. Det har jeg da også. Legendary. Ja, men du grå, det er ikke fucking færdigt. Ej, nej. Jeg blev grå. Jaha. Vent. Nej, jeg blev blå igen. Jeg blev lilla. Jeg er legendary, undskyld. Jeg er grøn. Du er grå. Prøv at tage din pikker i sammen. Hvad ved I mig? Nej, så tæt på pikker ikke scenen, eller 20 HP. Jeg vil gerne være lilla, tror jeg. Nej, jeg vil gerne være blå. Jeg har ikke været blå endnu. Det er jeg længe. Jeg vil gerne være grå. Lille lort, der var grå. Det vil jeg ikke. Jeg blev grå! Nej! Jeg blev grøn! Har vi ikke alle sammen det samme som sidst? Jeg er lilla. Jeg har det samme skin. Og du skal gå stærkt, fordi der er en på mig! Og jeg går på sol! Åh! Så! Væk med dig! Har du skud til den også? Ja. Dem kommer vi lige til at samle op, det er helt sikkert. Kommer med blue. Oh, han gør ind i min trap, tror jeg. Ja. Bruh, jeg skal også ud og flyve så. Du flyver. Jeg kan ikke finde ud af det. Det kan jeg heller ikke. Bare lige tage en runde på mad. Dem sig. Fantastisk landing. Se, så flyver du lige en ramme. Hallo? Vil du åbne den kiste der? Nej. Vi må ikke tage noget af det. Det må jeg da. Hvad? Hallo? Den her ramme virker ikke. Den er sgu ubrugelig. Vi kan bare køre lige igennem den. What the fuck? Hallo? Kan man gå på den? Ej, det må jeg ikke gå. Måske skal vi lige dreje lidt her. Nej. Nej. Den virker ikke ramme. Tag en anden. Stop. Jeg laver den. Jeg kan den. Jeg kan den. Det går, at vi skal over mod Viking, Bimse. LOL. Hvad fanden? Jeg er bange for fanden. Det var ikke det, det var okay. What? De er helt ude kanten af mavet. Okay, så jeg kan ikke finde noget at flyve dernede. Jeg er et medkit, okay. Og det kan Grønhøj heller ikke. Jeg er lidt for god. Den er jeg også. Break ham. Jo, det var godt, det var ham. Nej, jeg har ramt ham hvid igen, ham der. Ham der er nede ved dig også nu. Det er de begge to. Har du problemer? Skal jeg hjælpe? Ja. Yeah. Du er mod Bims. Det er den vej, den der. Hvad laver du? Nej! Fuck! Kant! Goodbye! Have a great time! Du er ikke det, Mads. Følg på, hvad du gør. Ej, jeg lander på en! Det var dumt. Ej, altså, tak til det. Jeg håber, du dør. Kan jeg se, han slår til jer? Det er fortjent. Nej, lad være. Åh, der er fire på mig. Lad være. Stop det. Jeg synes, du skal gøre på det. Nej, lad være. Du har mange materialer. Bare fyk op af. Ja, jeg har med. Skype, bitch. Nej. Yeah.